Her ses en model af øen på skattekortet. Herover står løvtræet, det er så en E, og her står der så et grantræ, det er så en fyr. Galgen ved vi jo ikke, hvad er, og skatten, den skal vi finde. Jeg har fundet den ved at sætte et punkt her, ved E'en, og så sætte et punkt et helt tilfældigt sted, som jeg lige synes kunne være galgen. Så tegnede jeg en linje mellem dem, og så drejer jeg den 90 grader til den her linje her. Så de to linjer her, de har samme længde. Ligeledes så tegnede jeg også en linje herover og drejede den 90 grader. Så fandt jeg ud af, at hvis jeg gik ind til, hvis jeg fandt midten mellem en og fyren, og så tegnede en linje der, og drejede den 90 grader, så vil jeg få et punkt, som altid vil være det samme, lige meget hvor jeg placerede G. Så lige meget, hvorhenne galgen står på den her ø her, så vil jeg altså kunne finde skatten ved at gå til midterpunktet, eller finde midten mellem E og F, og så tage den længde og gå 90 grader, dreje 90 grader, og så gå den længde ned. Så kunne man jo tro, at det her kun virkede, fordi F sad lige der, i det der punkt. Men det gør det faktisk ikke. Det er fuldstændig lige meget, hvor F er. Man kan flytte på det, som man har lyst. Skatten, den vil altid være der. Så sådan har jeg løst det.